Ifølge en ny teori om intelligens, så er det bedste, du kan satse på for at komme virkelig langt, passioneret vedholdenhed. Det vil sige, det er ikke nok, at du har lyst til at gøre det, som du sætter dig for. Du skal også blive ved. Og hvis du ser på intelligens som et spørgsmål om at satse på dine styrker, og så bruge mest mulig tid på at folde dem ud i retning af dit mål, så kan du sige dig selv, at du kommer meget, meget, meget længere, end hvis du i virkeligheden indblander dine svagheder. Så uanset hvilke mål du har sat op i anledning af nytåret, så sørg for at nærme dig ved at trække på dine styrker. Og fold hele spektret ud af muligheder, fordi der er altid mange veje til alle mål. Alle veje fører til Rom. Og husk nu, Rom blev ikke bygget på en dag. Så du må acceptere, at uanset hvilket mål du har sat op for dig selv, så skal der mere til, end du lige havde set for dig, og du skal acceptere alt, hvad der fører i retning af målet, altså inden for lovens rammer. Godt nytår!